What up, fam? It's your boy. Og i dag så skal vi åbne. Jeg har åbnet mange af de her, som Billy siger skal åbne, så nu åbner jeg dem. Åbent. Lad os se, hvad vi får. Nice. Lad os åbne nogle flere. Open to. Og jeg har mange. Nice. Har jeg, så fået hende her, Billy? Billy? Ja. Har jeg så fået hende her nu? Nej, men du får rabat. Når jeg får rabat? Okay. Ja. Sejt. Og rabat på Serify! Nice, det har jeg brug for. Og kun 20. Nice. 10k. Billy, hvad gør de her? Orange? Er det godt? Ja. Ja, du kan unlock skin med det. Skins! En til. Vi skal åbne den her. Spiller min mor bare Venemesias musik? Hvad kan jeg gøre med den her? Ja, det kan jeg ikke. Den skal jeg købe. Jeg skal blive champions. Nu har jeg 10k. Billy, kan vi ikke spille lidt TFT? Ja. Jamen, jeg skal lige have en ny champion først, før jeg spiller. Nu har jeg skrubrænder på. Billy, hvorfor? Jeg ved ikke, hvorfor jeg skal købe. Der ånder. Hjælp mig. Hjælp hvad? Hvad kan jeg hjælpe dig? Jeg ved ikke, men du... Og en fan vil spille med mig. Jeg skal lige købe en. En champ. Skriv til ham, hvad? Nå, lad ham lige skrive til mig først. Billy, hvorfor er jeg god i bottom? Support tank. Okay, fuck det. Bare kun support. Kun support. Ham vil jeg gerne have.
Nej. Synes du ikke? Nej, hvad er det skinner? Jeg synes, han er sej. Ja, han er sej, men fucking så er det svinder. Okay, hvorfor er det nemmere at spille med? Så jeg købte Jon. Nu kommer mad. Det kan jeg ikke lige se. Så så jeg 35 minutter sidst. Og der kunne vi godt se. Men det der. Hvor fint. Skal jeg købe Shadowfine? Nej. Come on, eller skal vi købe en, eller skal vi købe en fighter? Billy! Skal vi købe Kyle? Eller skal vi købe ham her? Eller hende her, hun ser dejlig ud. Hun ser også dejlig ud. Også hende der. Hende der. Også hende der. Men hende der, hun er grim. Hende der, hun er grim. Også hende der, hun er også grim. Hun hedder Lulu. Far så. Hvad snakker du om? Hun hedder Lulu. Skal jeg bare købe dem, eller hvad det hedder? Hvad hvis jeg gerne vil spille en anden position, Billy? Hvad hvis jeg gerne vil gå til jungle? Hvad gør, kan du ikke lære mig at spille jungle? Kan jeg godt. Okay, så køber jeg en god til jungle. Hvorfor skal jeg bruge til jungle? Assist eller fighter eller? Ja. Må jeg kæmpe ham her? Ja, selvfølgelig. Han er den nyeste, har jeg hørt. Ja! Ja! Åh, det var alt for den her video. Vi laver en ny video, hvor vi skulle jumpe. Så skal jeg lige tage den der pind. Jeg skal have nogle flere mønter nu. Jeg har kun 3.000. Jeg har kun 1.006. Like, subscribe, fam.